alle sammen og velkommen tilbage til min kanal og hjertelig velkommen tilbage til den her video. Ja, det er lige to-tre uger siden jeg har uploadet sidst. Jeg har kørt læseferie til mundtlige eksamener og har bare været fokuseret på det, og så havde jeg lige en uge, hvor jeg virkelig gerne bare ville slappe af og lige komme ovenpå efter mine eksamener, som gik udover alle forventninger ekstremt godt, synes jeg. Jeg bestod dem begge to, altså, så for mig så er det ikke sådan, jeg går ikke helt vildt meget. Selvfølgelig vil man gerne have en god karakter og sådan noget, men for mig er det vigtigt, at man bare består. Fordi det har været et lidt svært at komme igennem, på grund af alt det, der skete i sidste efterår og vinter med min medicin, hvor jeg var på noget nyt medicin, som jeg så ikke tog imod, så jeg havde som om, jeg slet ikke fik medicin, og så kom jeg tilbage på det gamle. Så der har været meget fravær fra skolen og sådan nogle forskellige ting, hvor jeg ikke rigtig har kunne følge med i undervisningen. Så derfor så er jeg så glad. Jeg fik 4 i mundtlig dansk og 0,2 i mundtlig engelsk, og jeg kom op i 2 fag, som jeg slet ikke ville op i. I engelsk var det The British Empire, og i dansk var det sådan noget en kortfilm, og det var bare 2 ting, jeg slet ikke ville op i. Jeg ville op i alt andet, og sådan var det også til min religionseksamen. Så derfor mit held er ikke så godt med det. Men i dag der bliver det i hvert fald en goodiebox video, og jeg har dem herinde i posen. Min adresse står lige her om på den side, hvor man kan se goodieboxen ind igennem, så den venter jeg lige med at vise. Men da det jo er juni måned, så kommer der jo 2 bokse, hvis man abonnerer både på Goodiebox og Goodiebox Crush, og jeg abonnerer på dem begge 2. Så jeg pakker lige det her op. Og de er simpelthen blevet tapet sammen. Det var da ikke særlig smart, når man skal åbne dem. Så det sådan der. Så den almindelige goodiebox og goodiebox crushboxen. Jeg tænker, at vi starter med den almindelige goodiebox. Og så hvis man kun er interesseret i crushboxen, så skal jeg nok skrive, hvornår den starter. Altså hvad minut tal den starter. Men vi skal jo starte et sted. Og den er lilla. Sådan en har jeg faktisk. Og ja, jeg åbner den bare. Jeg smider lige den her ned på gulvet. Og temaet for goodieboxen er Sunny Side Up. Og den lægger vi lige til side, så vi kan dykke ned i den. Og tissuepaperet er også lillat, så det er bare helt lillat. Nå, i hvert fald er der sådan en, lad os tage den, en rabatkode, en gave til dig. Eksklusivt for Goodiebox medlemmer, 50 kroner til rabat til Rituals. Så der er et Rituals produkt i, og det kan jeg allerede også se, der er. Så vi starter med det, så det er Rituals, the Rituals of Karma, do good and good will come your way. Best. Når det er en fodcreme. Med Holy Lotus and Organic White Tea. Den ser sådan her ud, og jeg er jo begyndt at bruge, den dufter godt, fodcreme både morgen og aften, fordi jeg har så tørre, jeg får meget hurtigt hård hud på fingrene, hvad er det der? Bare de der bogstaver, jeg har på. Men den ser i hvert fald sådan her ud, og det glæder jeg mig til at skulle prøve. Så er der en Garnier Amber Soleil Sensitive Advance Hydra Sun Protection Mist for Face 50, hvad hedder det nu, Protection, hvad hedder det nu, solfaktor. Og det er sådan en lille spray her, som er, skal vi lige, nu har jeg jo set, hvad der er i, så jeg tænker, vi lige ser her. Fodcremen er full size og koster 90 kroner. Garnier
koster 80 og også full size. Hold da op, det er da godt nok dyrt for så lille et produkt. Altså sådan størrelsemæssigt, der er været 75 ml i, og den koster næsten 100 kroner. Hold da op. Og, ja, så er der en Polar Iced Moisturizing Gel. Ja, det er så ikke en full size, men hvad er der i den her? Der er 25 ml i den her, og 50 ml koster 270 kroner. Okay, så det er sådan en dagcremes gel-agtig ting. Den ser sådan her ud. Og så er der to ting mere i den, og de er begge to full sizes. Det ene er Secret Makeup Wipes. Der er så 25 wipes i, og ser sådan her ud. Og ja, det glæder jeg mig da til. Jeg har en gang i brug, som snart er ved at være færdig, og så har jeg dem her, og det er faktisk også den pakke her, jeg er i gang med nu, så jeg tror måske, jeg lægger den til side, og så prøver dem her. After Sun Sheet Mask, Deeply Smooth and Moisturizing, Cooling and Cleaning Effect. Og det er med vandmelon effekt. Det er en maske, og den er selvfølgelig også full sizes, og makeup wipesne koster 186, og den her koster 900. Den koster 49. Så det glæder jeg mig da til. Det kan være, at jeg en dag efter, jeg har været ude i solen, skulle prøve den her maske. Men det var i hvert fald det, der var i selve goodieboxen. Og så tænker jeg, at vi går videre til crushboxen nu. Og, nå, den er slet ikke tabet til. Og ser, hvad der er i. Nå, den er tabet til på den anden side. Fedt. Hey. Og det er jo de her små bokse, som er med makeup. Og den er virkelig, virkelig fin. Den skal jeg have op her. Og jeg tager lige den her af, den stiller mig over. Og så sætter den sådan her ud nede i. Jeg lægger lige sedlen her. Der står bare goodie box. Lidt back look. Er det? Ja, nå. Jeg vil ikke åbne den. Og så åbner vi den her nede. Der er fire ting med. Og den første ting er en Bella Pierre Twist Up Brow Pencil Deep Brown. Det er sådan en her, som er en pen. Altså, nu bruger jeg jo mest pomade. Men jeg kan da godt prøve at give den et skud. Så, ja, det er sådan en meget tynd en. Det kommer jeg slet ikke til. Det har jeg ikke tålmodighed til. Det kommer jeg ikke til at bruge. Den ryger direkte over i kassen til andre kan bruge. Men nu vil jeg lige lægge den der til at starte med. Og hold da op. Hvad hedder den nu? Det er Medusa? Ja, Milano bronzer. Hvis jeg virker sådan lidt træt, så er det fordi klokken er 9:45, men jeg vil virkelig gerne om aftenen, og jeg vil virkelig gerne have den her op i morgen. Så den er spændende, så folk ikke har set for meget af den på Instagram, fordi jeg kunne se, at folk var allerede begyndt at lægge op. Men det er i hvert fald Viva Bronzer. Den ser sådan her ud. Umiddelbart ser den lidt mørk ud, men samtidig synes jeg heller ikke, den ser alt for mørk ud. Så den glæder jeg mig da til at prøve. Og så er der to ting, som er en den her rører lige op her. lippensel fra Lord & Barry. Og den er i farven Iconic Nude. Som er sådan en helt vildt flot nude farve. Sådan meget rosa-agtig. Og så jeg måske lige, hvad jeg sad med her. Og det er det sidste produkt, som er Essence You Better Work
Gymproof Waterproof Tinted Day Cream i Found Light. Det bliver da spændende at prøve. Jeg tager bare lige en lille smule på hånden, fordi jeg vil gerne lige se farven. Og den kunne passe til mig nu, den her farve. Og den ser sådan her ud. Og jeg har faktisk samlet dem fra sidste boks. Og det gør jeg også, tænker jeg, med dem her. Udover brow penslen, den ryger altså op i kassen med ting, jeg ikke skal... Jeg giver videre. Men ellers så putter jeg det her op i en kasse, så vil jeg lave sådan et, når jeg har nok produkter, jeg også måske køber. Selv så vil jeg lave sådan en full face, eller prøve nogle produkter af, så jeg har noget til nogle festfrænger. Men det var i hvert fald alt, jeg havde for den her video. Hvis I kunne lide den, må jeg meget gerne huske at give videoen et like. Husk at kommentere og abonnere på kanalen, så får I en notifikation om, hvornår jeg lægger en ny video ud. Og hvis I følger med i Ledbar Kamera, så min sociale medie, som altid har skrevet noget på beskrivelsesboksen. Ellers så må I have det rigtig dejligt, så vi ses igen. Hej.